Hvad kan Paul Miller? Han kan så meget, det ved vi. Men kan han også her? Store forventninger. Han er altså rigtig godt med. Og nede ved målet står en, der står... Miller er væk! Miller, og han rammer på ryggen. Han er godt nok polstret, men alligevel ny dramatik omkring Paul Miller, som det har været i stort set hele hans skikarriere på den ene eller på den anden front. Som ind på sneen, i sneen, men også uden for sneen. Ligger med over 500 point, og derfor så bliver han... Okay, det er noget af et... Ja. Den er ikke god, den er faktisk dyb. Den er rigtig, rigtig dyb. Og det er simpelthen en af skiene. For fat med de skarpe kanter, de har, så sidder de altså fast. Og hans krop, den er jo i bevægelse fremad. Og det kan altså give nogle rigtig, rigtig store vride i knæ og i anklerne nede i støvlen også. Og spørgsmålet er, hvor ondt han har lige nu. Hvor adrenalinen den pumper lidt rundt i kroppen, og så i forhold til i morgen, fordi hele kroppen spænder op i det øjeblik, man går ned med så stor fart.